er du? To the best start ever. Hey, jeg... Seriøst, tag nu roligt. Giv mig lige et stykke diamond. Giv mig lige et stykke diamond. Hurtigt. Hurtigt. Vi laver diamondsvær. Kom ind. Det er mig, slap af, det er mig. Okay, godt. Ja. Er der en, der har et diamond? Er der en, der har en diamond? Diamond. Jeg har skrevet. Okay. Lukas må ikke få. Må Benjamin ikke få det? Det er ham, der er mindst rustning. Ja, giv mig det. Nej, det er mig, der er mindst rustning, derfor skal jeg have det. Hvad er du mindst? Faktisk mig, der er mindst rustning. Okay, det er Benjamin. Nej, mig og Benjamin har lige meget rustning. Derfor får jeg det. Men alligevel så har jeg så også lige, hvad det hedder, stensvær. Kom, lad os finde nogen og nakke dem. Hey, jeg kan se en. Kom med mig. Kom. Kom ikke med mig. Ikke med mig. Efter... Eller en, der løb med mig. Eller Jeg løber med dig. Jeg løber efter Gustav. Der var lava. Dem er jeg så ikke god til. Du skal lige trykke på knappen. LOL, jeg døde fandme. Hallo, var der ikke en, der løb efter mig? Ruststone. Kom lige ned til dig, sådan. Her, der. Hallo, hvorfor var der ikke en, der løb efter mig? Jeg er ikke så god til lava. Tryk på knappen, der er hen ved Ruststone. Og så skyld og løber hen. Sådan, og så ind. Sådan. Det var ham, der jeg døde til, just information. Nej, træls. Hallo, du burde godt kunne nakke, man er kun stensvær. Hallo, Benno, du burde godt kunne nakke ham, han er kun stensvær. Men jeg er ikke så god til at bruge det. Jeg er næsten lige meget armor. Han har været i lava. Hvem er det? Ja. Han døde. Jeg tror, Jeg spørger, der er mega mange fælder i den her bane. Ja. Godt. Jeg tror, det er tæt på Benjamin. Der er vi også. Der er vi også. Kom. Benjamin. Og der kom du. Forkert vej. Kom tilbage. Kom her. Hallo, der er en kiste lige dernede. Hvor med? Bag dig. Det er sådan en lille hul. Der. Nej, det er nej. bare en trang. Nej, gå lidt tilbage igen. Shit. Jeg fik et chok. Helt seriøst. Dernede, det... Nej. Hold kæft. Nej, der... Pas på, at du ikke rører. Lukas. Hvad? Prøv lige at gå... hvad hedder det? Nej, ikke hen mod lavaen. Der, hvor du hoppede op lige før. Hen mod Benno. Og så se, der er sådan en lille hul-agtig. Så er der en kiste dernede. Det er ikke en kiste. Nej, men det er heller ikke det hul. Sælger. Nej. Nej, jeg har ikke nogen pil. Jeg har en bue. Det er simpelthen så godt. Nej, kom på! Nej, jeg tager igennem her. Nej, det er kun mig. Ikke hoppe med mig.
Jeg kigger faktisk. Er der en dobbelt chest? Den havde jeg taget. Jeg kommer lige over til jer. Hvorfor? Der kommer en fyr efter mig. Nej, du skal væk. Kan du se, hvorfor jeg ikke gad have, at de skulle komme over? Nu skal jeg... LOL! Jeg røg op ovenover mappet. Drenge, jeg røg op ovenover mappet. Jeg faldt i lavaet. Drenge, heller vil I have et screenshot af, hvordan mappet ser ud overfra. Ja. Hey, det fik jeg. Jeg røg også over det der. Ha! Nice! Prøv at se, Benjamin. Hvor det ser det meget sødt. Han Det er flygter. boksen. Jonas, det ser mega nice ud herude. Ja. Har du set den der gigantiske firkant? Jeg tror, det er den der... Jeg tror, det er den arena, han kæmper i til sidst. Tror du ikke også det? Ja, fordi man kæmper ind på midt. Nej. Ikke nogen kommer med dig, Nej, du må få det her. Nej. I er færdige. Hvorfor? Det kunne det altså. Vi skal nakke ham sammen. Hold da, gå i gang. Ja. Kom med Det hjem. var en af grund. LOL. Duke. Ja. Det var på grund af mig, du vandt. LOL. Hallo, hvor mange... Hallo, prøv lige at høre, hvor mange... Prøv lige at holde kæft, din fuck.